Hvad er det, vi kalder den her? Fjorden, nævner du ved... Roskilde Fjord. Nej, hvad hedder det? Det, der skrev i avisen. Fedt. Ja, fedt, ja. Fedt. Det tager du lidt personligt, kunne jeg godt høre. Ja, der er sgu da en, der hedder Matador. Fedt. Nej, hvor er der meget skidt og lort på skærmen, han er sagt på linsen.